Hej så venner, undskyld lag, min computer den går. Jeg prøver lige at få til at stoppe. Det hjælper lidt. Men ja, jeg vil gerne vise min server frem. Det her det er så spawn, den er kun beta release, så alt er ikke helt færdigt endnu. Så her har vi sådan en tutorial på, hvordan man bygger en TNT-kanon. Og her er banken, hvor der var nogle andre. Og så har vi Blockshop. Roadshop. Det er så ikke, ja, Roadshop kalder vi. Jeg har bare glemt at skifte det. Og så har vi reglerne her, dem skal I læse, og så er det free stuff her. Men jeg kan se, serveren er kun beta release. Det her det er så beta release rummet. Det er rigtig MVP-rum og sådan noget, men lige når... Og premium. Ja, og premium. Men lige når serveren kun er beta release, så er det åbent for alle. Så I kan komme ned og få de gode ting. Og ja, vi har lige holdt et drop. Party. Ja. Og så har vi også en parkour. Jeg gider ikke til at genføre den. Der er sådan set ikke rigtig meget andet. Jo, jeg kan lige vise den normale shop, som vi så ikke fejl med. Se. Så var jeg så spawn. Tja, vi burde måske lige sætte shoppen op. Ja, så jeg sletter også lige det der skidt. Okay, jeg kan stadig skrive så lige meget. Men der er ikke rigtig mere at vise på serveren lige nu, fordi at ja, vi har næsten lige begyndt at bygge på serveren eller. Og ja, så vi skal bygge. Og nu er han sgu også død. For eksempel fuck af. For eksempel KitPP og sådan noget der. Men ja, det var sådan set alt for i dag. Så hej hej.